Du kommer ud fra gymnasiet. Og hvad sker der så? Så finder jeg ud af, at jeg vil være skuespiller. Og så begynder jeg at læse til det. Og det er noget, jeg har tænkt på længe. Det, der, det er jo også med sprog og ord og fortolk og sådan noget. Jeg var meget fascineret af det der univers, hvor man skulle hele tiden sætte ord på livet og på mennesker og på relationer. Og sådan. Jeg var meget sådan optaget af den der skuespilverden. Og der gik jeg så til undervisning hos en skuespiller i Aarhus, eller rettere to forskellige, sådan, og var også til optagelsesprøve på teatrene et par gange, 2-3 gange, tror jeg. Man kom jo ikke ind. Og da jeg så opgav den drøm, så kom jeg ind på, så vil jeg læse teologi, fordi at jeg igen var draget af de tanker, jeg havde jo haft som yngre også, som var selvfølgelig fortsat i forhold til, hvem vi er, og er vi gode eller onde, og det her mærkelige skisma med at leve i bevidstheden om, at man skal dø samtidig med alt det, man kan. Altså den der mærkelige modsætning. Det var den, der drog mig til at tænke, at nu vil jeg læse teologi. Fordi det må være det fag, der er mest beregnet til mig. Fordi det virkelig handler om indsigt og ord, sprog og eksistentialisme selvfølgelig på alle niveauer. Og så begyndte jeg at læse teologi i 2 år på Aarhus Universitet. Hvor jeg så også stadig var umoden, stadig var i min boble af, at jeg var så hoven, at jeg faktisk undlod at købe ordbøger til græsk, fordi jeg tænkte, at det er kun de andre, der har brug for det. Det kan jeg da bare lære. Det kan umuligt være særligt svært. Og så gik der jo kun nogle måneder, og så kunne jeg jo godt se, at det kunne jeg ikke finde ud af. Jeg kan overhovedet ikke lære oldgræsk uden at have en ordbog. og det var sådan, det var måske en af de første sådan virkelig realitetstjek, jeg lavede med livet, at jeg opdagede, at herfra kan du ikke bare sætte dig ned og tro, at du kan det hele, uden at skulle arbejde for det. Og selvom det er noget med sprog og ord at gøre, så er du ikke særlig god til det. Jeg er ikke god til fremmedsprog, jeg er kun god til dansk. Så jeg måtte jo give op. Og så blev jeg optaget på journalisthøjskolen, og så droppede jeg det teologi. Og så blev jeg journalist i første omgang. Var det et nederlag for dig, at du skulle gå den vej, eller var det okay? Og det var et nederlag, fordi jeg ikke ville være journalist, for det ville jeg gerne. Som det har jo også virkelig noget at gøre med at skrive og tolke. Men fordi at det var et nederlag for mig at gå de der 2 år på teologi og få den der, det der wake-up call, som det virkelig er, hvor man opdager, her skal du altså knokle virkelig og arbejde for at følge med. Fordi vi starter på studiet med græsk og hebraisk. Og sådan nogle svære fag har jeg jo aldrig haft før i mit liv. Så oplevelsen af at erfare, hvor svært det er at blive til noget, hvis man vil det. Det var jo selvfølgelig på tide, men det var også med til at sige, at der følte jeg mig dum, og følte, at jeg var barnlig i forhold til de andre, og at jeg var simpelthen ikke havde forstået alvoren i det. Og jeg kan huske, at jeg havde sådan nogle overvejelser indeni, hvor jeg på den ene side stadig kunne sige til mig selv, ja, det er jo alligevel dig, der er den klogeste, fordi nu gør du bare noget andet. Så den der følelse af, at nu jeg redder mig på en anden måde, og jeg har stadigvæk forstået det hele. Og de andre øjeblikke, hvor jeg godt kunne se, du kan slet ikke finde ud af det. Du kan ikke finde ud af at lave de der fag. Du er langt bagud, du aner ikke, hvad de snakker om. Så det var sådan en dobbelt tilstand, hvor jeg godt kunne se, at nu går den her façon simpelthen ikke mere. Hvor jeg også samtidig prøvede at klamre mig til min gamle forestilling om, at jeg virkelig bare var den, der havde forstået det hele. så der var, det var sådan en mellemtilstand, hvor jeg kunne mærke, at der var sket noget nyt, og det var selvfølgelig et nederlag, fordi jeg følte mig dum. Da jeg så havde opgivet i første omgang at blive teolog, fordi jeg ikke kunne finde ud af det, så blev jeg optaget på Journalisthøjskolen i Aarhus, hvor man jo går 4 år, og der besluttede jeg mig for, da jeg kom ind der, at jeg ville, nu skulle det være slut med at gå rundt og tro, at alting kom af sig selv, og jeg aldrig behøvede at lave noget for at blive dygtig til noget. Så jeg blev bare sådan næsten, om ikke forvandlet, så i hvert fald besluttede mig fra den ene dag til den anden, at nu skulle jeg være flittig. Så jeg arbejdede så hårdt, som man nu kan arbejde på et sted, hvor man jo ikke ligefrem bliver overanstrengt. Men jeg arbejdede alt det, jeg skulle, og lavede mine ting, og var der altid, og var sådan helt sådan fastlåst på, at jeg ville være en rigtig, rigtig dygtig journalist, og jeg ville arbejde meget, og jeg ville være agerig. Og agerighed kendte jeg jo godt til allerede, fordi det var jeg jo på en eller anden måde forvejen. Jeg havde bare aldrig sådan koblet det sammen med indsats. Og det gjorde jeg så fra det tidspunkt i mit liv, da jeg kom ind der på den skole. Så i de 4 år var jeg meget flittig, meget målrettet, og ville virkelig være en god journalist, og ville have succes med det. Og så var man jo i praktik i halvanden periode, og jeg var i Danmarks Radios sportsafdeling. Så der startede jo også min karriere, han har sagt, som sportsjournalist, fordi jeg kom i praktik på i TV-byen.
Så, men nu må bare skulle man mene, der er lang vej fra at starte på at læse teologi til at blive sportsjournalist. Jamen det er der på sin vis også, men det er der ikke på alle punkter, fordi for det første havde jeg det jo med mig, fordi vi var en familie, som gik meget op i sport, og jeg havde dyrket stort set alt som ung og som barn. Så på den måde så var det meget tæt på mig, det der med sport. Det andet er, at forholdet mellem sport og teologi er selvfølgelig umiddelbart betragtet meget løst. Men begge dele rummer tanken om, at nu skal vi analysere, hvad mennesket er for noget. Det gør teologi indlysende, fordi det handler om mennesker, det handler om Gud, om forholdet mellem de to. Men sport er også, fordi sportens verden er nok det sted, et af de steder, hvor mennesket mest spontant og blottet bliver fremstillet. Altså vi ved alle sammen, at i sportens verden og i alle de der yderpositioner, som sportsfolk kommer ud i, der kan man hele tiden iagttage menneskets helt umiddelbare ytringer og reaktioner. Så der lå for mig en kæmpe fascination i dengang, og simpelthen prøve at lære noget om, hvad mennesket er i forhold til, når det bliver presset, og når det er sindssygt ambitiøst, når det vil gøre næsten hvad som helst for at opnå én ting, som sportsfolk jo vil. Så jeg var meget, meget drevet af at prøve at iagttage og forstå mennesket igennem den sportsverden, som er så skrællet fri af andre ting, kan man sige, og hvor mennesket bare står fuldstændig blottet og agerigt og selvisk tilbage i midten. Så på den måde, så min gamle forestilling eller min gamle overvejelse om det der med, hvad der driver mennesket, om vi er drevet af det gode, det selviske eller det forfængelige, eller hvad det er, der egentlig er drivkraften, det spørgsmål er hele tiden relevant i forhold til sport, fordi der kan man virkelig tage mennesket fuldstændig isoleret og sige, lad os prøve at forstå, hvad det er, der driver ham eller hende til at leve sådan et mærkeligt liv, for at dybest set tilfredsstille sit eget ego. Det er jo meget det, sport handler om. Så på den måde så er der helt klart nogle paralleller mellem de teologiske overvejelser og så sportens verden, fordi begge dele handler om at forstå mennesket i sin nøgenhed, kan man sige. Så på den måde var det ikke, det var meget naturligt for mig, at tage den vej, også fordi jeg jo på det tidspunkt havde opgivet at blive teolog. Og så række tilbage til noget af det, jeg virkelig havde forstand på. Og det var sport, fordi det var jeg vokset op med i høj grad. Og så sige, jeg kan noget med ord, jeg kan skrive, og jeg kan formulere mig, og jeg ved noget om sport. Ergo, lad mig slå de to ting sammen, og så prøve at blive god til det. Og det var så det, jeg gjorde. Men sportsjournalistikken er ikke nok for dig. Teologien Nej. Drager stadigvæk. Ja, altså så bliver jeg så uddannet journalist og bliver ansat på Aktuelt, som jo desværre ikke eksisterer mere. Som dengang hed det Fri Aktuelt. Og der blev jeg ansat som sportsjournalist. Og da jeg så var i gang med det, jeg var startet på det, så var alt jo godt, og jeg skulle skrive og sådan. Men så fik jeg den der følelse af, at jeg simpelthen ikke har lært nok. Og jeg tror, at de år måske i tidligere af mit liv, hvor jeg virkelig havde suftet muligheden for at lære en masse, det vendte så tilbage i et kæmpe behov for at lære noget. Og der startede mit livs største videbegærlighed. Det var der, da jeg var blevet uddannet journalist og havde erkendt, hvad mange journalister erkender, at man ikke har lært noget dybest set på den skole, fordi man ikke læser nogen bøger. Og man ved alt for lidt om verden. Og så tænkte jeg, at jeg er simpelthen nødt til at starte forfra, fordi nu vil jeg vide noget. Nu vil jeg lære noget. Og så var jeg stadigvæk selvfølgelig draget af den teologiske verden og de store spørgsmål om livet og Gud og det gode og det onde. Og så begyndte jeg forfra på Københavns Universitet på teologi, og så læste jeg så sideløbende med, at jeg arbejdede som journalist på Aktuelt. Og så alt den dogenskab, jeg har haft tidligere i mit liv, den blev aflyst, og så arbejdede jeg faktisk i et døgndrift for at lære de sprogfag, som jeg ikke kunne finde ud af første gang. Og med den erfaring i baghovedet, hvor dum jeg havde været, hvor arrogant jeg havde været i forhold til det, den gjorde, at jeg simpelthen blev så hyper omhyggelig og sagde, Sorine, hvis du sætter dig ned, så kan du godt finde ud af det her. Du lærer det, du kommer til alle timer, du laver alle dine lektier, så skal det kunne lykkes. Og så levede jeg så på den måde nogle år, ja, indtil jeg... Ja, så lukkede Aktuelt jo i 2001, så havde jeg ikke noget arbejde mere, og så gjorde jeg teologi færdig på fuld tid. Så det har været sådan et langt dobbelt forløb, hvor jeg både har arbejdet ved siden af, og så i nogle år været fuldtidsstuderende stort set. Men hvordan var det? Var det ikke hårdt? Det var meget hårdt på den måde, at jeg jo altid arbejdede og lavede lektier. Og når alle ved, når man studerer, så er man aldrig færdig. Man kan altid læse noget mere. Så jeg levede i en periode i mit liv, sådan hvor jeg læste,
arbejdede, skrev hele tiden i døgndrift nærmest. Og det kan man selvfølgelig ikke blive ved med. Men da så avisen lukkede, og jeg sådan ikke behøvede leve det der meget udpræget dobbeltliv mere, som jeg i går nogle år, så fik jeg også lidt mere ro på igen, og kunne langsomt bevæge mig over i den der identitet som teolog mere end som journalist, som jo sådan der, så en meget, meget, meget gradvis proces, hvor man fralægger sig nogle ting, tilegner sig noget nyt, og så efterhånden begynder at sige, jeg er teolog, før man siger, jeg er journalist. Det tager lige noget tid at få de der ting på plads. Men de der år var rigtig, rigtig hårde selvfølgelig, men også fantastisk sjove, fordi jeg simpelthen var så drevet af ambitionen om at blive god, og om at gøre alt det godt, som jeg havde forspildt, da jeg sagde, da jeg var yngre, hvor jeg ikke gad lave noget. Og nu kan jeg se, nu har jeg, det var lidt en følelse af, nu får jeg simpelthen en chance til. Nu har du en chance til for virkelig at lære noget, for at gøre dig umage, og for at lægge alle de der dårlige, virkeligheden ret selvovervurderende vaner på hylden, og sige, du skal knokle for det som alle andre, ellers kan du ikke finde ud af det. Så det var sådan en, det var sådan en helt dannelsesproces, det der med at virkelig knokle, virkelig arbejde, og virkelig mærke, at det lykkes. Ja, jeg kan finde ud af det. Jeg har siddet og knoklet med det i flere timer, nu går det hele op, jeg forstår det. Det er jo simpelthen en sejr og en tilfredsstillelse, som de fleste mennesker jo forhåbentlig prøver, at man, der er årsag og virkning. Hvis du knokler for det, så lykkes det også. Så på den måde så var det hårdt, men også fantastisk. Nogle rigtig, rigtig gode år, fordi jeg fik bevist, at nu havde jeg rykket mig væk fra alt det der mærkelige følelse af at være sådan udvalgt til at kunne noget særligt, uden at skulle lave noget for det, og så til at indgå i system som alle andre, og så virkelig arbejde for det. Men hvordan var det at finde ud af, at du godt kunne alligevel? Jamen det er sådan, det var en følelse af, og jamen jeg tror simpelthen, det er det, der hedder at blive voksen. Det er jo at forstå, at hvis man virkelig vil noget i livet og blive god til noget og vide nogle ting, så kræver det altså, at man har en ydmyg tilgang til det, og at man ved, at man starter fra et punkt, hvor man stort set ingenting ved. Og der er rigtig mange andre, der ved mere end mig. Og hvis man så vender sig til det og accepterer den tanke og lærer at lytte til dem, der ved noget, så er det jo en meget, meget næsten sådan smuk bekræftelse af, hvordan verden fungerer. Altså, fordi hvis nu det var sådan, at jeg kunne have sjuftet mig igennem og bare ikke lavet noget, det ville jo også have været en trist erkendelse at gøre i virkeligheden, fordi er det sådan, verden fungerer, er det virkelig ikke sværere? Så følelsen af, nej, det er svært. Det koster virkelig noget at blive til noget og lære noget. Det er jo sådan en smuk tanke om, at ja, sådan er verden bygget op. Sådan er det, at livet fungerer. Og nu kan jeg med god samvittighed sige til folk, der er meget yngre end mig, hvis jeg var dig, så ville jeg altså give mig til at lave noget, fordi sådan og sådan. Det kan jeg sige, fordi nu har jeg erfaret, at sådan virker verden faktisk. Så det er jo det der med, at det er følelsen af at få sat mekanismerne på plads og at lære, at hvis folk, der har nået langt, de har også arbejdet for det. Det er en meget, meget sund og betryggende tankegang, fordi når jeg ikke kunne komme igennem ved at ikke lave noget, så er der garanteret ikke mange andre, der kan. Så følelsen af, at der er rimelighed i tingene, det er faktisk meget bekræftende, synes jeg. Men hvis der var en, der havde sagt det til dig på det tidspunkt, da du var ung, havde du så lyttet til hende? Ikke et sekund. Det havde jeg ikke. Fordi jeg var så skråsikker på, at jeg vidste bedst selv. Og at jeg som sagt ikke behøvede det, som andre måtte gøre for at opnå noget. Så nej, jeg vil ikke have lyttet til det. Men det skal jo ikke afholde en fra selv at forsøge at give det videre. Også fordi der kan jo være, der er en anden 14-årig, der er klogere end jeg var, og som lytter. Så man skal jo ikke udelukke muligheden af, at der er fornuft, og at man bliver mødt med fornuft, selvom man ikke selv rummede fornuft dengang. Men selve teologistudiet, hvordan husker du det, ud over at det var hårdt? Kunne du så fornemme, at nu var du kommet på din rette hylde? Ja, det kunne jeg. Det kunne jeg også på sin vis, da jeg var journalist. Men det, der skete, da jeg blev teolog, eller da jeg havde læst det nogle år, det var den der erkendelse af, at jeg var helt, helt vild med at læse. Altså bare at sidde i timevis og læse og føle den der verden åbne sig af andre menneskers indsigt hundredvis af år tilbage og op til nu. Altså at få lov at bare træde ind i det her rum af opsamlet, fantastisk menneskelig tænkning. Det er simpelthen noget, det er noget af det største, jeg har oplevet i mit liv. Det er følelsen af, at det her, det er endeløst interessant, man kan blive ved. Fordi der er i faget teologi jo, handler alt om, hvem vi er og hvem Gud er. Eftersom der ikke er nogen klare svar eller facit på det, så ved man også, at det her, det er alt det, der er samlet af viden og alt det tænkning, der er gjort indtil nu, det er fantastisk, og det er et bud, men der vil komme flere bud, og det er endeløst, og du kan selv være med til at komme med nogen. Så at få lov til at være i sådan
en verden af fantastisk spekulation omkring de aller største spørgsmål i livet. Det var en kæmpe oplevelse for mig, og det er det stadigvæk. Så derfor vil jeg sige, at ja, da sådan rigtig blev teologistuderende og kom ind i de gode fag, som jo tager nogen tid at komme ind i, der var det virkelig følelsen af, at jeg var kommet lige nøjagtigt derhen, hvor jeg skulle være, og det her fag simpelthen var helt fantastisk, og jeg ville aldrig nogensinde blive færdig med det. Og den følelse har jeg stadigvæk. Det er noget særligt, når man studerer, fordi man sidder så intenst i timevis og læser. Det gør man ikke ret tit i sit liv i øvrigt, når man skal arbejde, og man har andre pligter. Men derfor så er studietiden jo et privilegie uden lige, fordi at man får lov til at læse og læse og læse. Og man er i den der mulighed for selv at blive udfordret på sine tanker, selv at føre dem videre og afprøve dem. Tænk noget, man aldrig har tænkt før. Altså, man er i en evig strøm af ord og erkendelse. Og det er jo der, man, i hvert fald i mit tilfælde, hvor nogle kæmpe brikker i livet begynder at bevæge sig og falde på plads, det er, når man får lov at sidde med et fag, som man synes er så helt fantastisk interessant, og så bare studere det i timevis. Så ja, det var absolut en følelse af, at det her, det er mig. Det her, det er mit fag. Det er det her, jeg skal være. Og jeg vil være en rigtig god teolog, og når der så var gået nogle år, så begynder man også at tænke en gang, måske skal jeg ligefrem blive præst, fordi det kan man jo ikke se for sig i starten, se sig selv stå i det her tøj og have den meget specielle rolle, som det er at være præst, den har man svært ved at se for sig i starten. Især når man slet ikke kommer fra en familie, hvor det har været relevant overhovedet. Men det kommer så med tiden, at hvis jeg bliver en god teolog, så vil det altså være fjollet ikke at blive præst, fordi nu skal du altså bruge det til noget. Så det er sådan en lang, lang proces. Det teologiske fag kan være en lang, lang proces, hvor man modnes samtidig, fordi at de der spørgsmål er så store, at de inddrager hele ens person, hele ens eget liv, hele ens barndom, relationer til andre mennesker. Det hele bliver analyseret på kryds og tværs hele tiden, fordi at de spørgsmål simpelthen handler om mig. Ja, de alle sammen handler om mig. Altså efter man bliver teolog, så skal man på det, der hedder pastoralseminariet, som er bare et halvt år, hvor man lærer alle de praktiske ting og bruge sin stemme rigtigt og sådan. Og det valgte jeg at gøre, fordi at jeg var sikker på, at jeg skulle ud og være præst. Jeg var stadigvæk i den der lidt mellemtilstand, hvor jeg også stadig følte mig som journalist i en eller anden grad. Så jeg havde sådan et billede af mig selv som en, der kunne være lidt begge dele, eller kunne i hvert fald kunne skrive meget, som også var uden for kirken, uden for præsteverdenen. Så jeg var lige usikker på, hvordan det skulle sådan helt gribes an, men jeg var ret sikker på, at jeg ville være præst. Så jeg var på vej ind i sådan en lidt multitilstand, hvor jeg også på det tidspunkt, fordi jeg havde været på Aktuelt i så mange år, havde skrevet mange kommentarer, var sådan ved at blive lidt debatagtig. Så det var sådan en gradvis proces, at jeg blev et menneske, som skrev debatting i aviserne og blev inviteret ind i debatter og sådan. Og så også, at jeg så samtidig var journalist og samtidig var blevet teolog. Så de tre ting, de voksede lidt sideløbende, vil jeg sige. Og da jeg så var færdig på pastoralseminariet og var klar til at være præst, jamen så blev jeg ansat relativt kort efter. Og så har de tre roller sådan filtret sig ind i hinanden. Så det der med, hvordan tingene har forløbet, det er meget svært at rekonstruere bagefter, fordi de har forløbet samtidig og har forstærket hinanden. Men det der selvfølgelig er trådt i baggrunden, det er den klassiske journalistrolle har jeg jo ikke længere. Jeg tager jo ikke rundt og interviewer folk eller skriver reportager eller sådan. På den måde er jeg jo ikke journalist længere i den forstand. Jeg vil sige, i dag er jeg jo meget mere skribent og sådan, og debattør, ja, end jeg er journalist. Så den rolle er forsvundet. Men de andre, de er blevet, de har sådan vævet sig sammen til en identitet, som er gået meget gradvist. Da først jeg var teolog og begyndte at blive præst, så kører de fuldstændig sammen sideløbende i en tilstand. Og den er jo styret af, det er jo en tilstand, der er styret af, at jeg både er stadigvæk, ligesom, præcis som jeg altid har været, meget, meget optaget af, hvad det vil sige at være til, og hvordan vi forholder os, hvordan vi lever i det her samfund. Og dermed så bliver man jo også på en eller anden måde rodet ind i noget politisk. Ikke sådan, at jeg selv er aktiv politiker jo, men at man kan jo ikke undgå, og det er også derfor, at teologi og politik har nogle fælles træk i sig, han har sagt, for man kan ikke undgå at også overveje, hvordan samfundet hænger sammen, og hvilke normer vi sætter højt, hvilke pejlemærker vi sådan gerne vil udvikle samfundet efter. Det kan man ikke undgå at komme en lille smule over i, når man er præst eller teolog. Jeg kan i hvert fald ikke undgå det, fordi at jeg også er så optaget af, hvordan vi sådan i fællesskab skaber et liv, der er godt for de fleste, og som værner om nogle ting, som jeg synes er vigtige. Så hele helhedstænkningen i forhold til, hvor samfundet bevæger sig hen, og hvad vi er for nogle mennesker i Danmark, hvem vi er om 50 år, og det er ting, vi synes er vigtige,
det er sådan en, det er jo en lang sådan tankeproces, som har, som bare er vokset i de årene, der er gået. Og derfor så er den hvad kan man sige, identitet, jeg har i dag, som en, der snakker meget og skriver meget, samtidig med, at jeg er præst, det er sådan en uundgåelig følge af, at hvis man virkelig gør sig overvejelser, de overvejelser, som udspringer af de helt grundlæggende tanker om, hvem vi er, så skal man, synes jeg, være meget sådan ensporet og uengageret for ikke også at forholde sig til, hvordan samfundet udvikler sig. Og så kommer der et streg for politik indover. Så det bliver jo sådan en stor daglig forhold så til verden og til samfundet. Og det er den, jeg lever i. Fra morgen til aften, har jeg sagt, der er jeg i færd med at overveje, hvad der sker og hvem vi er, og de store ting, der sker i samfundet sådan i løbet af tiden. Hvad vi kan lære af dem, og hvordan jeg skal forholde mig til dem, og hvordan jeg sætter dem i relation til alt det andet, jeg har tænkt. Så man kan godt blive... Altså, når man har så mange, hvad kan man sige, tråde i sig, som jeg har, så er det egentlig ikke... Så er det helt naturligt ting, at man udvikler sig til at blive en, som hele tiden sådan er sådan i færd med at analysere vores samfund og hvem vi er. Det kan slet ikke standses, han har sagt. Det er bare den evige strøm af tanker og analyser, der kører.